Jørgensen & Company er en speciel shoppingoplevelse, fordi vi vil gøre det til en oplevelse fra du kommer ind ad døren, til du går ud igen. De varer, vi har i vores butik, de er unikke. Det er varer, vi udvælger selv. Det er varer, vi selv vil gå med. Det er ting, som vi elsker. Vi finder dem både i ind- og i udland. Og allervigtigst, så gør de, at vi kan give en professionel vejledning og styling til de folk, der kommer herind. Man behøver ikke tænke selv. Du bliver bare den bedste udgave af dig selv, når du går herfra. Dagene er lyse og lange nu, og derfor så skal vi også have lidt lyst og lækkert tøj på. Hos os der handler det om at mixe og ikke matche. Vi er ikke blege for at skrue lidt op for lidt af det hele. En lille paljet, en guldblonde, lækre broderier, sådan så det bliver et fantastisk individuelt mix til dig. Damernes skoafdeling hos Jørgensen & Company indeholder alt. Vi har dem på de flade, vi har dem på de høje, vi har de kendte mærker, vi har de ukendte mærker, og så har vi faktisk også dem, vi designer selv. Herrerne skal bestemt ikke snyde hos Jørgensen & Company. Hos os har vi altid et lækkert mønstermix, lidt print på en shorts, lidt broderi på en lækker skjorte, og bestemt ikke altid hverken en lyseblå eller en hvid skjorte. Den kan lige så godt være grøn med palmeprint på. True Italian style. Hylden her er der ingen tvivl om, det er vores stolte flagskib. Det er italienske håndlavede sko fra ende til anden. Det er et mærke, der hedder Joe Ghost, og de findes faktisk kun hos os i hele Skandinavien. Vi siger, at vi er meget mere end lækkert tøj, og det betyder, at vi har lavet en kundeklub. Dem, der støtter os, dem støtter vi. Og det er, at vi gør noget ekstra for dem, som er medlem af vores kundeklub. De får særtilbud, vi inviterer dem til modeshow, og om lørdagen, så giver vi den altid lidt ekstra gas og har altid kolde bobler.